Boost dit salg med et Kioform salgsdisplay til hovedpuder på din klinik. Her vil vi demonstrere, hvorledes vi samler vores display og gør det klar til direkte salg på din klinik. Først vendes displayet på hovedet, og bunden samles. Bunden trykkes herefter op nedefra og vendes opretstående. Herefter bøjes siderne ned, og hylden foldes tilbage og trykkes ned i displayet. Bemærk, at der skal være en kant hele vejen rundt på displayet. Herefter monterer displayets top. Og til sidst monteres brochureholderen med en folder direkte til udlevering til patienter og andre interesserede. Herefter lægges en hovedpude upakket frem på hylden, så patienter kan føle og se, hvilke produkter det handler om. Efterfølgende puttes pudekasserne ind i siden på displayet, som har plads til 6 hovedpuder totalt set. Forøg interessen og salget for hovedpuder på klinikken ved brug af Kioform salgsdisplay.